Gangster! Jo, det er klart at fuck din pik. Jo, jeg skulle ned med det der hipster musik. Jo, hold kæft mand. Jo, du er fucking. Jeg er nede med Kødby, men han har ikke så meget kød på kroppen. Jo, det er klart jeg vil flække. Du slår mig den dag Casey stopper med at lesbe. Yeah, jo, så fuck nu dig. Jo, jeg synes ikke du er fucking sej. Jo, det er klart at jo, jeg er virkelig på. Og jo, jeg er mere vild end Gillis flow. Yeah, jo, og jo, det kan du se. Jo, du er typen, der står og laver håndtegn med BOC. Yeah, jo, og kæft, jeg er snu. Du er fucking wack, så han tror, at han kan fuck med mig nu. Yeah, jo, men det kan du ikke. For tro mig, du har en fucking plastikpik. Yeah, jo, men jeg kan ikke lide dig. Jo, du ligner sgu en motherfucking hipster. Yeah, jo, det er klart, jeg er fucking slem. Jo, tro mig, uanset musik slår du aldrig igennem. Jo, Fresco, han er meget fuck. Han hører kun Creamy på sin fucking iPod. Yeah, jo, men det er klart, at du er en af motherfuckerne. Det er min skyld, din dame kan vrikke med hofterne. Fresco! Vi skal høre dig freestyle et minut om cykelskoller. Ja, okay. Ja. I aften er det Monte Carlo, der taber. Han er så hipster, han forkaster Christen til at ligne en rapper. Jo, for det hele, den smatso. Han er nemlig en, der er tabt til Fresco. Jo, for det hele, han får venstre hook. Synes godt om min sejr inde på Facebook. Synes godt om, synes neder inde på Arto. Jo, for det hele, det glæder. Jeg ved godt, at det er mig, der spreder de bedste glæder. Men jeg ved godt, at det er mig, som der bitcher. Ham der er en hipster, som er DJ, han pitcher. Jo, så for det hele, det er egentlig tom. Når friske rapper synes alle sammen godt om. Jeg ved godt, at der scorer mange kvinder. For eksempel din dame, hun fik min tommelfinger. Jo, så for det hele, det er rimelig godt. Han støjer der sagde, min plastikpik var noget snot. Men jeg ved godt, at jeg er vildt god. Jeg har en plastikpik, fordi hans mor bruger den som dildo. Synes godt om. Ja, tak til Fresco! Monte Carlo, det er din runde nummer 2. De nævnte det høje stiletter. Ja. Ja, du er fandme sløj. Jeg ved, at Fresco, han går i dametøj. Jo, jeg har det sygskud. Han står derhjemme og siger, skat, ser jeg tyk ud? Jo, det synes du ikke. Jo, hold kæft, du har ikke en fyldestjørne pik. Jo, men du ved, at jeg gætter, for du ser pisse godt ud i stiletter. Jo, men du ved, at det er mit nummer. Ingen gang med stiletter kunne han nå mig. Yeah, jo, og fuck, du skal lære det. Tro mig, homie, du skal op på tæerne. Yeah, jo, men du ved, at jeg er på forkant. Fuck stiletter, jeg er hele tiden et skridt foran. Yeah, fuck nu dig. Jo, du ved, at Monte Carlo, jeg er fucking sej. Yeah, jo, hvad var det, du sagde? Jo, du var så wack, jeg ikke kunne svare tilbage. Han snakkede noget om Facebook. Fuck din skægstup. Fresco, han er medlem af en gayklub. Yeah, jo, så se det. Jo, jeg sparker dig ned fra den her scene. Jo, så fuck om du down. Facebook, der bliver oprettet en hadgruppe mod dig i morgen. Jo, for fuck dig, hvor er du hæslig. Jo, vi to virkelig stillet. Fresco blev smutter ud af Facebook for at have verdens skræmmeste profilbillede. Fresco! Fortrydelsespille! Nej, ikke igen. Jo, okay. Jo. Jeg ved godt, at vi gætter. Det først stod Monte Carlo og rappede om stiletter. Men det synes jeg, han var god til. Hans dame er så fed at gå i dem, som finder en olie. Fuck det hele. Jeg ved godt, det her bliver det shit. Jo, og jeg vil gerne være stille. Kan man ikke få lov at tage en fortrydelsespille? Han er jo vildt wack. Jo, så ved jeg godt, jeg siger, at du snakker mere om prøverummer og nogle piger. Det er bare ærgerligt, hans dame er så bøjdum, og så fed hun kun kan passe et prøverum. Jo, jeg ved godt, det er egentlig sådan. Lad mig lige replay din snørebånd. Jo, men jeg kan aldrig sidde stille. Knipper så meget, han har brug for en fortrydelsespille. Jo, jeg har nakket de damer hjemme på min laner. Ja, jeg nakker damer. Jeg har ikke lavet damer eller penge, men jeg har lavet damer. Jeg tager dem som deres træner. Jo, så jeg bliver ikke stille. Jeg skal stå og rappe
Runde nummer 3, ved hvordan det går ned i 4 linjer, 2 minutter, giv den gas, fucking boy, kom nu! Jo, jeg hader dig seriøst. Jeg hader dig, jo, for du er skyldig af kvinder. Lige pludselig elsker fortrydelsespiller. Jo, men tro mig, du holder hjem. Piger har aldrig været så lydløse, som når du boller dem. Vi snakker fortrydelsespiller, men homie, det kan man ikke købe til mænd. Jeg ved godt, at det er på tide. For Monte Carlo er så feminin, at jeg har gjort ham gravid. Jo, så tjek det, han holder ikke. Jo, så du snakker om din fucking pik. Min mor bruger den som dildo, så holder den ikke hænger. Jo, det er fordi den ikke sidder fast på dig længere. Sidder fast på mig længere. Jo, det gør den, og den bliver længere og længere. Bare ærgerligt, du kan ikke få den op at stå. Man kan ikke rette op på slatten pis som en push-up BH. Jo, så du snakker om BH. Jeg har set dig ned i fucking fitness DK. Yeah, og jo, jeg har de vildeste ord. Du er så grim, hvis det ikke Quasimodo havde en tvillingebror. Men det var, at han er blevet så stor. Jeg ved godt, at jeg er fucking god. Monte Carlo var betronet igen, Quasimodo. Ja, du ved, jeg har den rap. Du snakker om tårne, men jeg rokerer det ligesom skak. Jo, så fuck det. Du ved, at det er fucked. Du er ligesom bønder, for du kan kun rykke skråt. Du er så grim, du kan blinde børn bange. Homie, du er så grim, at du kan blinde børn bange. Han ligner fandme skridt, der er flygtet fra sin ramme. Jo,